hvor vi siger, det blæste en voldsom cooling ved Vesterhavet. Og det er cooling, vi skal stave til. Cooling. Værsgo. Ja. Skal vi prøve en gang til lige? Nogen har noget at høre hinanden. Vi prøver lige cooling en gang til, og vi tager bare skihop igen. Værsgo. Ja, og G til sidst. Det var super. Vi fik et G på. I skal nok få en chance for at skrive ordene ned. Vi skal arbejde med dem på papir bagefter. Og ordet det er, jeg kunne ikke huske hendes navn. Og det er huske, vi skal have. Værsgo. U-S-K-E. Yes. Ja, får lige de her foldebøger, I lavede inde i klassen. Og så kan I lige sætte jer eller lægge jer afsted, og så skriver I lige på hver side. Så skriver I lige nogle af de ord, vi lavede. Og på den anden side, der skriver I lige en sætning med hver af ordene. Og I tager bare dem, I kan huske. Jeg er nede på knæ lige og bruge underlaget, ja.